Jeg læser for historier, for at blive taget et andet sted hen, for at lære nogle mennesker at kende, som man ikke ville have mødt før nogle steder. Altså, det er det, jeg synes, bøgerne kan. Kære alle sammen, kære litteraturelskere, kære publikum, kære nominerede. Velkommen. I aften der skal vi altså hylde de allerbedste præstationer. Dem, hvor ordene stod ekstra smukt, mest fængslende, mest medrivende, eller måske slet og ret bare gjorde en forskel. Du Fredensens, det må jeg nok sige. Jeg er af min arm. Vi tror på, at Blixenprisen bidrager til at øge den fælles bevidsthed hos alle danskere om litteraturens betydning for samfundet som helhed og for det enkelte menneske. Og i år har vi som optakt til festen her i aften blandt andet iværksat en landsdækkende Du får mig til at læse-kampagne. Vi har holdt en konference om litteraturformidling på Christiansborg her i april, og vi har i gang sat noget, vi kalder Blixen-talks rundt omkring i landet, hvor forfattere diskuterer litteraturemner med forskere og bogbranchefolk. Jeg tror ikke, at papirbogen forsvinder på noget tidspunkt. Den har sin helt egen form, sin helt egen berettigelse, og den tror jeg ikke forsvinder. Altså, der er jo ikke noget bedre end en bog, der er skrevet i et fantastisk godt sprog. Altså, hvor man kan sidde og nyde sætningerne og bare sådan, ej, det her, det er bare godt skrevet, ikke? Litteraturen åbner for andre verdener, og man kommer andre steder hen, når man læser, end man måske gør fysisk. Antallet af udgivelser, det stiger. Sidste år der blev der udgivet intet mindre end 14.000 titler her i Danmark, og vi bliver med andre ord bombarderet med litterære tilbud. Altså, jeg læser rigtig meget bare for min fornøjelses skyld. Altså, selvfølgelig også noget research, inden jeg begynder at skrive. Men allermest så det der glæden ved at vide, at der er kommet en bog, man rigtig gerne vil læse. Jeg synes, den der forventningsglæde at sige, lige denne her, den glæder mig til. Og så skal man huske at finde tid, altså særlig tid. Tænker du ikke det? Jo. Du skal sætte dig ned og fordybe dig i det og se filmen, når præcis. Du læser, ikke? Det er meget vigtigt. Ja. Anstændige mennesker sætter aldrig et men efter sætningen. Jeg går ind for ytringsfrihed.